Hej, Jakob, Unisport Web TV. Og i dag der er det blevet tid til at starte motoren og nitrocharge mit spil. For jeg skal nemlig anmelde topmodellen i Adidas' splinter nye silo, der hedder Nitrocharge 1.0. Og som er den her støvle. Men den her Nitrocharge støvle, den er blevet skræddersyet til den spillertype, som Adidas de har brugt 2 år på at identificere. Og som hedder The Engine. Og den her The Engine spillertype, det er ham, der utrætteligt løber gennem alle kampens 90 minutter. Og til ham ville Adidas gerne skabe en støvle, der var komfortabel, sad godt på foden, og som optimalt udnytter hans energiudladning. Og for nu at skabe den her støvle, der har Adidas sat 2 teknologier i verden, der hedder Energy Sling og Energy Pulse, og som henholdsvis skal holde din fod på plads i støvlen, samtidig med at booste dit løb og din acceleration. Men spørgsmålet er, om det her det rent faktisk virker, og om Nitrocharge den kan levere og give mere energi over alle 90 minutter. Og om den i bund og grund er skræddersyet til den her The Engine spillertype. Det finder vi ud af i dag, når jeg snører mit blackoutede testpar. Det er en prototype og pænt nice i øvrigt. Og anmelder Nitrocharge 1.0. Så vil du vide, hvordan støvlen performer, så er det bare mere spidse ørerne og tag og sidde med i dag. Kom med. En af de væsentligste ting for Adidas, da de lavede Nitrocharge, det var, at de skabte en støvle, der havde et sindssygt godt fit og en virkelig god komfort. Og en af de allervigtigste ting for komforten i en fodboldstøvle, det er jo, hvordan støvlen den sidder på din fod, især når du bevæger dig. Gør du forholdsvis meget, når du spiller fodbold. Men her der fandt Adidas ud af, gennem mange analyser og spillerfeedback, at foden, når man spiller, den har sådan en tendens til at bevæge sig rigtig meget fra side til side. Og derved, der mister man utrolig meget energi. Faktisk så snakkede Adidas også med en masse spillere og fandt ud af, at der er mange, der tager konsekvensen simpelthen og taber vristen til på den her led for at undgå det her energitab. Og det vil Adidas godt gøre op med, hvorfor de skabte den her Energy Sling, som er det her skriggule bånd, der sidder på tværs af vristen. Det er sådan et elastisk gummibånd, der sørger for at holde din fod på plads og simpelthen minimere det her energitab, du oplever, når du skrider frem og tilbage i din fodboldstøvle. Det kan være, når du skifter retning, når du takler osv. Og selvom det måske godt kan lyde en lille smule som en gimmick, at det her gummibånd kan forhindre, at du skrider rundt i din støvle og mister kraft, jamen så fungerer det faktisk rigtig, rigtig godt. Og hvorfor så det? Jo, fordi det her Energy Sling bånd, det er en del af snøringen. Og det vil sige, at når du snører støvlen til, så omslutter det ligesom også din fod rigtig, rigtig effektivt. Og det gør, at den bliver holdt ret fint på plads. Og at den ikke på samme måde skrider rundt i støvlen, når du laver de her sideværsbevægelser. Nu har vi jo set det her koncept tidligere, blandt andet i Nikes Flywire-teknologi på Superfly 2 og 3. Hvor det ikke var særlig komfortabelt og holde foden sådan nærmest ubehageligt meget på plads i støvlen. Det er heldigvis ikke tilfældet med Energy Sling, og det giver sådan en meget komfortabel, lækkert fit. Hvor underligt det end må lyde. Det er en rigtig, rigtig god teknologi, som jeg i bund og grund er drønhammerne imponeret over. Og så kan man godt droppe den her tape. Der er i bund og grund også noget råd et eller andet sted. Væk med det. Når vi ser på fittet i Nitrocharge, så er det rigtig, rigtig imponerende, især direkte ud af boksen. Og det er en stor fornøjelse at træde ned i støvlen her. Og det er især tilfældet, hvis du har en smal eller en normal bred fod. Og desværre så, hvis du har en bred fod, jamen så kan den godt gå ind og blive en lille smule restriktiv. Og det skyldes simpelthen, at det her gummimateriale det ikke strækker sig nok, så der er plads til en bred fod. Men ellers så er listen, den her fodform, som støvlen er bygget over, rigtig, rigtig lækker. Den er en lille smule bredere end andre Adidas støvler, og så er der også noget mere plads i snuden, hvor den også er blevet en lille smule højere end snuden på en Predator LC. Selve hælen er også god og lækker. Den er forholdsvis høj, og så omslutter den din fod rigtig godt og holder den pænt på plads, hvilket i samarbejde med Energy Sling faktisk giver en støvle, der sidder virkelig solidt fast på din fod. Når vi ser på komforten i Nitrocharge, så er der 2 elementer, der hovedsageligt spiller ind. Det er snuden af HyperTouch, og midterfoden og hælen af et mesh-materiale.
Og hvis vi nu starter med at se på snuden her af Hybrid Touch, så er det det samme materiale, altså det her kengulæder-emulerende materiale, Adidas har lavet, der bliver brugt på en Predator LC2. Men i modsætning til LC2, så kommer Hybrid Touch'en i langt højere grad til sin ret på en Nitro Charge, simpelthen fordi der ikke sidder nogen gummielementer på snuden, der kan gå ind og forhindre materialet i at blive blødt, smidigt og ligesom bevæge sig frit. Og det gør faktisk også, at det i langt højere grad sætter sig, virkelig smyger sig pænt rundt om din fod og giver et virkelig, virkelig lækkert fit. Men det er først, når man lige har spillet støvlen til i noget tid, at det her materiale det bløder op og sætter sig pænt. Fordi når man tager den ud af boksen, så er materialet meget stift, og det virker virkelig syntetisk. Ikke særlig lovende. Heldigvis så viste det sig at blive temmelig blødt, efter at jeg havde spillet lidt med det, som I kan se. Når det er sagt, så er det meget imponerende. Og giv det lige en chance de første par gange. Det skal nok blive blødt. Get on your feet, son! Når vi vender os mod midterfoden og det her mesh, så er det hovedsageligt sat i verden for at beskytte dig, når der kommer en tackling. Og det tager det egentlig også rigtig godt fra, når du lige får sådan en lille hilsen med en 3-4 knopper. Men det, jeg er mest imponeret over, det er hælen her, hvor der sidder de her puder, der hovedsageligt skal gå ind og beskytte det øverste af din ankel. Og der har jeg oplevet på egen krop, eller fod, om man vil, at det rent faktisk virker og tager godt fra det her. Hvis vi kigger sådan overall på, hvordan støvlen egentlig er at have på fødderne, så er det virkelig, virkelig en fornøjelse. Fittet er decideret klasse. Det er et af de bedste på markedet overhovedet lige pt. Energy Sling, den virker godt. Hypertouch-materialet er blødt, og beskyttelsen er også fin i de her støvler. Med andre ord, en rigtig, rigtig god kombination. Adidas, det har I gjort. Suverænt. Der. Det må man bare sige. Mens Energy Sling den styrer energioptimeringen på overdelen og de her sidelæns bevægelser, så styrer Energy Pulse for sålen og de mere fremadrettede lige bevægelser. Og det gør den ved, at der ligger det her lidt hårde materiale under forfoden af støvlen i sådan et zigzag-lignende mønster. Og det er sat i verden for at skulle gå ind og give dig mere energi, men samtidig også sådan give dig en lidt mere eksplosiv acceleration til når du skal ud af starthullerne. Og det lyder jo faktisk rigtig, rigtig godt det her. Problemet er bare, at jeg ikke har mærket det store til, det her Energy Pulse i solen. Og jeg sammenligner lidt ved at tage et par af mine Predator LC2 støvler på, hvor der ikke er Energy Pulse i solen. Og jeg kunne i bund og grund ikke mærke den store forskel. Men det er dog ikke helt skidt med den her Energy Pulse. For selvom den ikke virker sindssygt meget på det her med energioptimering over 90 minutter, så virker den faktisk udmærket på et andet område, fordi solen den er så stiv og ikke kan bøje så meget bagover. Men mere om det senere. Og med Nitro Charge, der kan du løbe, løbe og bare løbe. Og det blev man jo slet ikke træt af. Ser vi på knopsystemet i Nitro Charge, så er det igen det her Sprintframe 2.0 knopsystem. Og udover at den har fået Energy Pulse og en lidt anderledes hælkamme, så er der ikke noget nyt under solen. Det vil sige, at der er stadig de her forskellige knopsæt, og der er en god blanding af godt greb ved acceleration og en fin manøvredygtighed, takket være de her knoppers triangulære form. Det virker, der er ikke noget nyt, men på den anden side, så er det også lidt, ja, vi kender det godt. Der er ikke noget revolutionerende over det her. En lille ting, der har ædet mig en lille smule, det er indlægssålen på Nitro Charge, som minder lidt om den, der ligger i en LC2, nemlig med sådan en syntetisk filtlignende overdel. Og det gør altså, at min fod har skredet en lille smule rundt på det her, fordi den er lidt glat. Og det er altså givet hård og øm hud under de forreste trædepuder. Selv om der endda både har været True Socks og Energy Sling inde i billedet, som altså skulle forhindre, at min fod bevæger sig i støvlen. Det er lidt ærgerligt, men det er der altid noget, at den her Energy Sling i det mindste er der. Hvem så tænke på, hvad der var sket, hvis den ikke havde været det? Anyway, ser man bort fra det her, så fungerer Sprintframe 2.0 knopsystemet altså ganske udmærket. Der er ikke noget i vejen, og det performer, som det skal.
Men jeg er stadig en lille smule skuffet over det her Energy Pulse. 4, 3, 2, 1. Nu siger Adidas jo, at man med Nitro Charge på fødderne kan løbe. Men man skal jo også lige på et eller andet tidspunkt i kampen have fat i den der fodbold. Og boldfølgingen i Nitro Charge, den er egentlig også ganske udmærket på grund af det her HyperTouch materiale, som sådan laver en god blanding mellem kangurulæder og mikrofiber, simpelthen fordi det ikke er så tykt igen. Og med andre ord, så får du den der bløde fornemmelse, samtidig med at du får en lille smule af den præcision, som du finder i mikrofiber. Du kan med andre ord mærke, at der er noget materiale mellem støvle og bold. Men på den anden side, så føles det ikke kluntet på nogen måde. Det er jo egentlig i bund og grund meget godt. En ting, der også er værd at nævne, det er de her pods, der sidder på snuden af støvlen, som er sådan en lille smule luftige. Og det kan altså gå ind og give dig en lille smule stødeabsorbering til, hvis du skal tage en høj bold ned fra luften. Det er i hvert fald et meget godt lille værktøj. Og minder lidt om dine dampening pods, man fandt på en CTR 360 Maestri 2, som nogen derude var rigtig glade for, ved jeg. Når vi snakker sparkegenskaber, så er Nitro Charge faktisk også en ganske fin fornøjelse. Især fordi, at støvlen igen sidder tæt til din fod, og så er snuden ikke vanvittigt høj, hvilket også gør, at den ikke føles kluntet, og du ikke har nogen problemer med at komme ordentligt ind under bolden. Samtidig så får du også sådan en forholdsvis plan sparkeflade, og der er ikke så mange ting i vejen. Heller ikke igen den her energy sling, som onde tunger måske godt kunne påstå, kunne gå ind og forstyrre en lille smule, fordi den bryder den her meget rene overflade af HyperTouch. Men heldigvis så er det ikke tilfældet, og tværtimod så giver energy sling faktisk sådan en temmelig solid base, hvor du kan ramme bolden og få sådan en rigtig fin vækning bag din spark. Det minder lidt om det, man fandt i en Adipower i sin tid. En ganske, ganske lækker ting. Og nu vi snakker om vækning og pondus i Nitro Charten, så kan vi vende støvlen om og kigge på den her Energy Pulse. Og hvor den måske ikke var så vanvittigt imponerende, når vi snakker løb og acceleration, så er den faktisk rigtig, rigtig fin, når man skal sparke til bolden. Fordi den giver den her gode stivhed, hvor man ikke kan bøje støvlen så meget bagover. Det gør igen, at du ikke mister så meget kraft, når du sparker til bolden. Og det giver sådan en fin pondus og vækning bag din spark, så de kan få lidt mere lidt mere sovs. Med andre ord, så er den her støvle en rigtig no-nonsense støvle. Der er ikke så mange sparkeforbedrende elementer, og de giver ikke så meget ekstra greb i bolden. Så med andre ord, så er det op til dig selv. Til gengæld, så får du lige den her ekstra gode pondus og en fin vækning, der minder om de gamle Predator støvler. Bare uden elementerne. Når nu den utrættelige motor endelig er blevet træt og færdig med at løbe, så er det på tide, at vi skal fælde dommen over Adidas Nitro Charge 1.0 for at se, om støvlen den egentlig holder, som den har lovet. Og som du måske lidt har kunne fornemme, så er jeg faktisk rigtig, rigtig begejstret for Nitro Charge støvlen. Både komforten og fittet er ren klasse, og så synes jeg faktisk også, at den her Energy Sling, den fint kommer til sin ret, fordi den simpelthen holder foden så meget på plads i støvlen, som tilfældet er. To ting med Nitro Charge, som jeg dog ikke er kæmpestor fan af. Men det første, det er, hvordan støvlen den lugter, når man tager den ud af kassen. For det er sådan meget syntetisk. Og ikke den her klassiske, friske læderduft, som der måske var ved fodboldstøvler for 20-30 år siden.
Den anden ting, som er lidt so-so ved nitrocharging, det er, at det kan godt være, at det her mesh på midterfoden, det beskytter din fod fint. Men på den anden side, så er det også sindssygt svært at rengøre, for stort set ikke at sige umuligt til nogen steder. Igen, ikke nogen katastrofe, men det er også lige værd at tage med. En ting, jeg har tænkt over med nitrocharging, det er, at den faktisk på en eller anden måde udfylder lidt et hul, som Adidas Predator Adipower den efterlod sig. Og det er lidt som om, at Adidas de har sprittet de gamle Predator-koncept op i to forskellige støvler. LC den tager sig af kontrolelementerne, mens nitrocharging den ligesom har komforten, fittet, beskyttelsen og den her vægtning, der var i de gamle Predator-modeller. Og derfor der ser jeg den egentlig også lidt som en meget naturlig aftager til Adipoweren, fordi den i fits og sådan, den følelse, man får, når man spiller med den, minder om de gamle Predator-støvler. Så var du fan af det, så er det i hvert fald bestemt værd at overveje at se på en nitrocharge. Med andre ord, så er jeg fan. Det er rigtig godt arbejde, og det skal Adidas have en thumbs up for. Men det her, det er jo bare min mening om den nye nitrocharge. Og jeg kunne også rigtig godt tænke mig at høre, hvad du egentlig sidder derude og tænker om støvlen selv, farverne og konceptet generelt. Det må du meget gerne skrive til mig i boksen lige hernede under billedet, som så vanligt. Og i øvrigt, hvis du kunne tænke dig at få flere anmeldelser som den her, og du ikke allerede følger os på YouTube, så er her en lille pæn opfordring til at gøre det. Så bliver vi rigtig, rigtig glade. Men det her, det var alt, hvad jeg havde til dig for i dag. Jeg tror, jeg går ud og nitrocharger mit spil endnu mere. Løbe, løbe, løbe. Vi ses en anden gang. Cheerio! One.